Hej og velkommen til Night Shadows kanal. I dag vil jeg vise jer, hvordan I selv kan lave jeres eget spil på Battle Royale Starter Island, som er sæsonens ø, man selv kan lave sin egen spil, og regler for spillene er også jo. Det jeg vil lave i dag, det er, at man kan respawne, altså man har ekstra liv, og i stedet for at man vinder ved at være den sidste tilbage, jamen, så vinder man ved at få et bestemt antal eliminationer eller kills, som er det samme. Man skal starte med at gå ind i Creative. Finder den nemmest her under Epic. Og vælge Creative. Og gå videre og tryk play for at gå ind i den. Man kan spille enten alene eller også kan man i et party tage op til og med 15 af sine venner med ind. Også at spille på øen. Eventuelt sammen med med bots også, så der er 100, ja. Når den så har loadet, jamen, så ender man op herinde ved den gule rift, og har man venner med, jamen, så ender de også op herinde sammen med en, ja. Og de skal bare lige om lidt gå ind i riften her, når jeg har gjort det, jeg skal, og det skal dine venner også bare gøre efterfølgende. Jeg tager den helt fra begynder af, så hvis for at lave en ny ø, så går man herind på Use Console. Og oppe i højre hjørne, Create New. Den står på Battle Royale Island. Den vil vi gerne have. Det er sæsonens ø i PT. Trykker Confirm. Så kan man vælge at give den et navn. Jeg lader den bare hedde det, der nu står Battle Royale Island nummer 39. Men ellers giv den dit eget navn, så du ved. Jamen selv hvis du laver en bestemt type spil eller noget, så kan den det, ikke? Så kommer det til at stå op over den gule Rift Battle Royale Island nummer 39. Den går vi ind i. Og som sagt, har du venner med, jamen de går også bare ind i den gule Rift. Så er der en lille smule loadtid igen, ja. Når så er loadet, jamen, så kommer du herop på den her platform. Og jeg kan lige prøve at vise den en gang. Hvis du bare trykker menu. Trykker start game, jamen så vil du enten du alene eller dig sammen med dine venner vil ryge ind i et bot game, hvor der bliver fyldt op til 100 spillere alt i alt, ikke? Som solospiller. Og går man herover, jamen, så kan man ændre. Jeg vil bare vise nogle af tingene, så ikke det bliver for meget af det gode. Herover, hvis man hopper en gang til højre, jamen, så kan man vælge om der skal være bots på øen eller ej. Så tag bot fra eller til, ikke? Det er den eneste ting, jeg lige vil vise nu her. Og herovre, der kan man vælge eventuelt, hvis man vil have en anden type loot. Nu her der er det loot, der er på øen i forvejen, men ellers så kan man vælge andre ting. Explosive, shotgun, fokuseret og sniper, single shots og kun grønne våben og kun blå. Kun lille af våben, eller først og fremmest lille af våben hedder det, og legendary, så man kan gå ind og ændre på, hvordan lootet skal være på øen, hvis man gerne vil det. Beholder bare den almindelige sæsons, eller som der er i sæsonen lige nu her. Og så vil jeg lige prøve at vise, jeg har også vist det her før, men nu vil jeg prøve at vise det ekstra, eller den anden slags spil, hvor man får ekstra liv, blandt andet, og i stedet for at man vinder så. Man er den sidste spiller tilbage, jamen så vinder man ved et bestemt antal eliminations. Ja. Man trykker menu, går ind på My Island, og skal vi lige se en gang, vi får det hele med. Går ned her. Spawn limit, jamen det er ekstra liv. Altså, eller i det hele taget, bare liv i det hele taget. Nu står den på 1, som er det normale, at man kun har et liv. Men vil man gerne eventuelt have, at hvis man bliver skudt, man kan leve op igen. For eksempel, hvad hedder det, 2 gange mere, så vælger 3. Og man kan også vælge uendelige liv, så alle spillere er med. Hvis man for eksempel spiller med sine venner, jamen, så er alle spillere med ind. Så der er en, der har opnået det antal kills, eller det antal point, man spiller til. Jeg prøver bare at sætte den på Infinite, som er uendelig. Og
Hvis man nu vil spille mere end en runde, jamen, så kan man vælge at gøre det her. Så man med spille en længere omgang, måske 10 runder eller noget, ikke? Jeg vælger bare at tage 2 runder. Ja. Så skal vi et godt stykke ned. Hvordan man vinder en runde? Der vil jeg bare sige score, altså man vinder på point. Så jeg siger most score wins. Og så skal vi lige ned og finde det. Jo, elimination score, altså hvor mange point man får, når man eliminerer en. Jamen, det nemmeste det vil være 1, og det vil også gøre, at man, der er sådan, man kan få sådan en score-system frem, eller et lille vindue nede under mappet. Så når den bare står til 1, så vil det være lige med altid kills også, så det hænger lidt bedre sammen bare at sige 1 der. Og så har vi af sig det hele her. Så skal vi hoppe lidt til højre. Over på den, der hedder User Interface UI. Og lad os se en gang. Hot Info Type. Jamen, det er det lille vindue, der vil komme under mappet oppe i højre hjørne. Der vil jeg gerne have, at den viser score. Som så i det her tilfælde vil også vil være, hvor mange de enkelte spillere har dræbt. Så den tager jeg på. Og skal vi lige herned. Kan ikke lige finde den. Der skulle være en, der hedder Wrong Win Conditions. Den er her. Måden, man vinder en runde på. Det skal være på grund af ens score, ikke? Hvor mange point man får. Og så er der en lille besked, når spillet er slut. Jamen, så kommer der, hvad skal man sige, et skilt op, hvor der står, man har vundet eller tabt, ikke? Jeg vælger den, der bare hedder You Win or Lose, ja. Så går lige ind igen på My Island. Driller den mig lige lidt. Sådan der. Jeg skal lige have fundet den, der hedder Jo, jeg mangler lige den der score to end. Altså det vil sige, hvor mange kills, når vi valgt et point. Men hvor mange kills skal der til, før runden er færdig, og der har fundet en vinder. Og jeg havde valgt et point som elimination score, og man får et point for at lave kills. Så i det her tilfælde, nu prøver jeg det bare lige af, så jeg siger bare lige, lad os sige, 3 kills, ja. Så står der over til venstre start game. Det kan jeg enten gøre nu her, hvor jeg er, eller også kan jeg hoppe ud og trykke på min menu-knap, og så trykke start game. Og så nu her spiller jeg mod, hvad hedder det, 99 bots, men ellers havde man venner med, jamen så ville man spille sammen med dem også, og så bots, hvis man havde valgt at tage det med, ikke? Så, som sagt, jeg spiller med uendeligt liv, har jeg valgt, og vinderen, det er den, der først får 3 kills, så må vi håbe, at jeg er hurtigere end en botsner. En vigtig lille ting er, at bots, jamen, de har ikke ekstra liv, altså de respawner ikke. Og de kan godt få på ingen. Så når nu man laver sådan en tester her, jamen havde fx kun valgt, at man kunne vinde ved et kit, eller hvad hedder det, ved et kills, jamen så kan de godt have vundet runden, ikke? Så nu håber jeg, at det er nok, jeg har taget 3, ikke? Man må nok ikke rigtig komme ud for det, hvis man spiller sammen med andre spillere, og man tager hvad hedder det? Man for eksempel tager 10 kills eller noget andet.
gider ikke lige at kæmpe med bossen lige nu. Kun med en shotgun. Så har jeg et enkelt kills mere, så... Har jeg vundet, ikke? Og den viser så også kun... den viser ikke point for... Du kan se over under det lille kort viser der... Jeg har fået to kills. Den giver ikke... botter... Hvad hedder det? Bossen point. Som man kan se derovre. Jeg vil gerne have vundet. Jeg vandt første runde ud af... To runder havde jeg så valgt det. Den starter, som I kan se der... 15 sekunder. Også når man kan gå ind og ændre ved, hvor lang tid der skal gå og så videre. Men der starter næste runde automatisk. Kan jeg lige prøve... Når den går, hvad hedder det, går i gang, skal jeg da lige prøve at se, om jeg kan komme til at dø. Så I kan se, at, at man respawner også, ja. Der var højt nok til at døde, så skulle jeg gerne respawne. Den tæller ned fra 3, ja. Så er man i gang igen. Og som sagt, jamen, man kan sætte det til enten som jeg har gjort uendeligt, så eller med helt til... Så der er en, der har opnået det antal kills, man ligesom har sat, eller... Eller for eksempel sige kun 5 liv, eller noget af den stil, ja. Så... Jamen, det var det hele for den her gang. Jeg lige vil vise, hvordan man kunne lave et eget spil med... med et win på antal kills, og... eventuelt ekstra liv, og... ja, respawns, ikke? Hvis man har lyst til det. Og som sagt, man laver sit eget spil, så vælg til og fra, som I lyster, ja. Ha' nogle gode spil, hvis I selv skal spille... senere i dag, og rigtig mange gange tak, fordi I ser med jer. Hej.